Hello. Og velkommen til episode 3. Fail, vi sagde det ikke sidste gang. Ja, sort. Sort ledning. Nej! Sort ledning. Nej! Jo. Ej, seriøst, Ditte. Ej, det var du altså allerede begyndt på. Nej, det var ikke sort ledning. Det var der, hvor man skulle trykke for at lyse den op. Ej, jeg synes, det skal være en sort ledning. Det er mig, der laver lampen. Okay, jeg går bare i gang med mit arbejde. Så. Men det passer egentlig godt, fordi herhenne, der skal det nemlig være, hvad det hedder, der Stikkontakt. Ja, stikkontakten har lavet herhenne. Ja, vi laver så meget en stikkontakt. Det er Jeg har lavet stikkontakt her. Og oh my god, jeg vil lave en lampe, som er røget ud af sit stikkontakt senere. Oh my god, good idea. Og vi burde også lave en forlængerledning et sted. Ja. Nej, mit te! Jeg drikker det! Jeg vil ikke hente noget. Jeg vil ikke hente noget, på grund af det sådan lidt. Fordi det, du skal tænke på, at det skal være en gang mere. Nej, det skal det ikke. Man kan jo bare punche det en gang, og så er det jo ligesom i virkeligheden. Hvis det bare sådan her, så kan man bare punche det. Ja, hvis du slår på et vindue meget, meget hårdt, går det så ikke også i stykker? Ja, men i virkeligheden, hvis det er kun et lag, så går det se, det går da ikke i stykker, og jeg banker mit hoved ind i. Det gør det. Pakkers. Og så var jeg like, Pakkers, you did it. Sådan her. Au, i døje! Ej, seriøst, der kommer faktisk de der. Kan du ikke se det sådan, det kommer ud sådan her? Ja. Det røg. Glas går i min fod. Glas går i min fod. Du gjorde sådan, så jeg faldt ned, og så nåede jeg lige kom, og så gjorde det sådan, at jeg kom op igen. Okay, mor. 2 sekunder. 2 sekunder. Ja. Look at this Sunday. Oh my god, den er faktisk okay grim. Oh my god, no, hvorfor taler jeg noget til? Jeg plejer da egentlig at være i børneværelset en tv kan lave. Okay, jeg skal altså gå om 5 minutter. Ja, det er lige meget fordi. Det er lige meget. Så sætter vi det til pause nemlig. Nu eller? Nej, ikke nu, om 5 minutter. Jeg var like, nu eller? Jeg rigtig skal gå med min hund 3:30, men jeg kan bare gå med om 3, fordi så bliver klokken nemlig 2. Noget vi har glemt. Har du tænkt over, hvad vi har glemt? No. Et dagens spørgsmål indtil videre. Og dagens skåde. Jo. Okay. Lol, sidste episode nåede vi der, og i det hele taget at få en dagens gåde. Nej, hvad var det? Vi fik ikke en. Nej! Jo, Oh my god. Men Ditte, hvad var det en for en gåde, du ville have lavet? Lad mig lige tænke, hvad var det egentlig? Jeg tænkte på, hvad er det, der løber rundt hele vejen rundt om jorden? Hvad er det, der løber? Hvad er det, der løber til i en skov, til havet og alt muligt? Den er jeg faktisk nysgerrig over lige nu. Vil du høre, hvad det var? Altså, det var den, jeg ville have lavet i går. Eller sidste episode. Ja, i går. Sidste episode. Det skulle have været, det er vand. Det, der løber gennem havet. Det, der løber gennem en skov. Ja. Eller bare prøv at se. Det er sådan lidt, at den går op og ned sådan, når man trykker. Oh my god, god idé. Det ser lidt mere realistisk ud sådan, synes jeg. Det er bare sådan der. Ja. Ej, det skal kun være et lag der. Nej, jeg synes, der burde være et til lag, fordi ellers så er det forkert. Sådan der. Ja, det synes jeg så sådan lidt. Ellers så kunne vi jo gøre.
Og sådan der. Et lag til. Nej, det er fint. Nej. Men så burde det teknisk set være sne der og det i stedet for kvarts. Ej, det er lige meget. Okay. Og det er lige meget. Vi laver et Nå, kæmpe om hus. 1 minut skal du gå. Og 2, tror jeg. Ja, 2 minutter. Vi siger bare 2 minutter. Oh my god. Jeg er faktisk... vi skulle lave en skuffe. Må jeg lave den? Ja. Må jeg så lave det derinde i? Altså sådan nogle små ting derinde i det. Okay. Jeg vil også lave en af tingene, der er derinde. Ja. Nej, jeg laver tingene i en kommode. Nå, der burde også så meget være sådan en mini-køleskab her. Nej, det burde jo ej. Oh my god, jeg vil Hun lave er 5 år. Vi bygger altså et hus til en 5-årig gigantisk pige. Jeg vil lave en skraldespand. Seriøst. Hun ved ikke engang, hvordan man bruger en skraldespand. Jo, en 5-årig kan godt. Pakkers. Jeg kunne da jeg var 5 år. I know. Jeg ved hvorfor, nu bygger jeg bare næsten alt med kvarts. Ja. Jeg tænker, det her på retten nok. Måske lige 2 mere. Oh my god, om 1 minut skal du gå, fordi der er kun 1 minut allerede. Bare lad være med min mor om det. Okay. Lol, det smitter du det. Ja. Okay. Så er der en skuffe, den er ikke helt åben. Den står bare lige sådan lidt på klem. Wow, der bliver mørkt inde i den her skuffe, medmindre vi laver en lommelygte. Som tilfældigvis er tændt. Ja, vi laver en tændt lommelygte inde i den skuffe. Ja. Ej, seriøst, det gør vi. Jamen, det er jo det, jeg siger ja til. Jamen, seriøst. Oh my god. Det gør vi så meget. Er det skraldespanden? Ja. Tak, Jeg vil lave skrald i. Nej, det var det, jeg skulle lave. Jamen, du skulle lave noget her på. Det betyder ikke, at jeg ikke må lave noget her. Pakkers. Se, nu kan man også åbne den her. Tada! Så er der skrald i skraldespanden. Oh my god. Bunden, den skal også være hvid, skal den ikke? Jo, Okay, det er det, godt. jeg skal til at lave. Og jeg gør den lidt ujævn med sne. Og grunden til, at at jeg vil være det der med Mods Cobblestone, det fik jeg fra, Toy Story-banen. Jeg er med Robin Samse. Ja. Det værste er, at jeg havde samme idé. Ja, nemlig. Oh my god. Oh my god. Okay, skulle du lave noget derinde i? Inde i skuffen? Lol. Oh my god, det ligner slet ikke. Jo. Oh my god, hvor ser det uægte ud herfra. Godt. Herhen. Det ser så uægte ud. Oh my god. Den her skraldespand skal være højere. Ja, og lampen skal være mindre. Det laver vi nok bagefter. Ja, og den der seng, den er mega lille. Vi skulle nok lige have tænkt på størrelsesforholdet, før vi gik. Vi skal lave i hvert fald... Okay, at det her er nok lidt af et fail-forsøg. Vi skal i hvert fald lave det 1 bredere, og så måske Ja. 4. Nå ja, du har sagt det. Vi skulle have sagt, det var meningen, vi skulle have sagt det i går med spørgsmål, jo ikke? Men hvad med i dag? Hvilket dagens spørgsmål skal vi have i dag? Nå ja, nej, jeg mener, hvilket... Om 5 sekunder skal til at stoppe. Ja, du stod for dagens spørgsmål, jeg står for dagens gåde. Var det ikke det, vi aftalte? Jo, okay, i hvert fald. Dagens spørgsmål er, har I købt den der nye, den nye PlayStation 4? Godt spørgsmål. Men vi skal til at stoppe nu. Nå, okay. Lad mig lige skynde mig. Nej, du kan ikke nå det, du stopper nu.